Skal vi gå udenfor? Mm-hmm. Jeg tager den lige med. Tager du lige den med? Ja. Okay. Prøv at være fed. Jeg prøver at være fed. Jeg kan holde den. Okay. Jeg går til at holde. Du er god. Prøv at se. Jeg kan holde med et. Det kan jeg godt se. Synes du, det var sejt? Men vi stiller det. Ja. Og så tager jeg sko på, skal jeg. Mor, sko og mor is. Du hedder mor isbær. Du kan hedde mor isbær. Ja, det var god navn. For det er fordi, du giver is til mig. Ja. Og til Elliot, det er derfor, at du kan hedde ismor. Mm. Ismor. Men mor, hun skal også lige tisse. Ja, det er okay. Skal du tisse, inden vi går ned? Nej. Og en gang må mærke efter, om ikke du kan tisse lidt. Nej, det kan jeg ikke. Jeg har også mærket mig efter. Det skal jeg ikke. Skal du ikke? Jeg behøver ikke have jakke på, ikke? Mamma, jeg behøver ikke have jakke på. Jo. Åh, det tror jeg. Kan vi godt tage min jakke ned? Det er bare den. Er det den? Er det den her? Nej. Nej. Den er sort. Mhm. Det er en. Har du set, hvor den hænger her? Den er nok. Den er. Er det sådan her? Ja. Ja. Det var det. Det var det? Ja. Var så skud. Den ser altid sådan der. Den ser altid. Ja, oh, så skulle jeg have mig noget. Det er min skolejagt. Er det skolejakken? Ja. Åh, oh, hvor sejt. Den er også. Så mega sejt. Mhm. Det er min skolesko. Er der skolesko? Ja, på. Ej. Bettina sagde, at jeg havde skolesko. Har hun sagt, at du skulle have skolesko? Ja, mærkeligt, synes jeg det. Du synes, det er lidt mærkeligt. Ja. Fedt nok. Fedt nok. Den. Jeg venter lige med dig. Jeg tror faktisk også, at det er blevet lidt mere sol udenfor nu. Ja. Så tror jeg, vandballonerne bliver brændt væk. Tror du, de bliver brændt væk, så? Ja, jeg tror, brænden... Det kunne de godt. ...brændt hul. Og de jeg bliver... tror, kommer der også brændt hul. Ej, tror du? Ja, har det været der længe derudenfor? Godt. Så... er det klart, at jeg har fået det, hva'? Nej, nej, vi skal ikke have det herinde. Jo. Og man må gerne putte det på, det er på fliserne jo. Så lige den her med, bare sådan her med. Hvis lige nogen ringer til mig. Hvad er det, der ringer nu? Mange vi bare fine. Nu er mor klar. Nej, mor ikke klar nu. Ej, hun er sgu lige, hun skal lige... Hun er snart klar. Ja. Ej, luk lige døren. Skal lige... Det mangler bare kun skoene. Det er det der med lige vente. Mor mangler både sin vente. Jeg venter bare med at åbne. Jeg venter at åbne døren. Ej, jeg tror, vi skal vente lige. Vente på mor. Ja, og vente jeg venter på... Vente lige på din mor. Mor går lige på Er der noget, jeg skal løfte ned, så siger du lige til. Den der. Skal jeg løfte den her? Ja, den er ret. Okay, er den lidt tung? Så tager ja, den er ret meget tung for mig. Det er næsten der, min finger stram. Ej, det kan godt blive lidt træt. Så skal det måske være, at du kan bære den her. Ja. August. Så går vi mod lejren. Nu spiser jeg slik. Har du nøglen med så? Der behøves ikke nogen nøgle. Jeg skal selv låse, hvis det er, at den skal låses. Så det er okay. Ja. Skal mor holde på musen? At hvad? At de tager rosinerne op først. Nej. At det men det er en god ting. Hvor er augustmusen? Min lille rosinmus. Så skal jeg være der.
Ej, dejligt vejr, det er nu blevet. Ej, det var nu det gode vejr at komme, ikke? Det kom det jo alligevel. Ja, for du måde, det er ikke så. Øst på, der er faktisk dejligt på det. Ja. Så man bor lidt mere ind over landet, så er der sådan lidt mere skyde. Det er. Fik du det hele med, August? Må man jo svare. Jeg kan smide det i korakken. Nej, det gør du ikke, skat. Jeg tager det op. Der er nogen derhenne også. Nej. Ja, det ville være så fedt, hvis vi kunne få en weekend, og så bare... Ja, lidt mere tid, ikke? Det synes jeg var dejligt. Hva? Var der nogen? Og hvis du skal huske, det herude, vi gør det, ikke også? Herude, ikke også? Jeg stiller den. Ej, hvor skal den ud? Kan du have den her? Jo, det er så fint. Så kan man lige bedre få fat i den. Åh. Du ved lige, hvordan man skal gøre, hva, August? Ja. Smæk den og kaste hårdt. Og kaste hårdt, ja. Jeg prøver med tre. På én gang? Off sight. Se, hvor mange af dem, der baller. Øj, alle tre på en gang. Ah, fire. Han sagde også, det bliver brændt væk af solen. Ja, det er rigtigt. Øj, det er lige før, du vander dig selv, August. Ja. Du skal have lidt mere hårdt ned. Ikke over mod os. Prøv at se, nu fik du den. Det var trælskat. Ej, August. Nu bliver du godt nok våd. Skal vi kaste færdigt, så kan vi gå op efter noget tørt tøj? Hvad? Jeg tror ikke, gider have ja. Men kan du ikke lige blive færdig med de vandballoner først? Så kan vi gå op efter noget tørt tøj. Det er næsten dumt at skifte. Ja, præcis. Ja, magter ikke gå op og skifte, og så ned igen, og så om igen. Det behøver vi ikke. Øj, hvad? Der er ikke mere. Så er der ikke flere. Nu. Så går vi op efter tørt. Jeg gider have slægposten. Så går vi op efter tørt tøj, ikke? Kan jeg tage den? Ja. Må hun godt få den? Nå. Jeg vil gerne op og have tørt. Ja, ja. Før nu. Ja. Jeg spiser noget af det. Og så lige rosinerne der, ja. Rosiner igen. Det er min pakke rosiner. Skal jeg holde aften? Ja. Ja. Jeg er fire pære med rosiner. Nu er det helt vildt med rosiner. Ja. Nu er det min fjerde gang. Nu er det min fjerde gang. Rosiner. Ja. Det er de er der for. Jeg smager for os. Vi er for os, mor. Og vi lige op og finder noget tørt tøj. Ikke os? Sådan. Hop, helt op, skat. Og naboen har tre børn. En på 8 eller 9. Ja. En på 6. Og en på 4. Hvad siger du? Det er godt tørst, når de kommer op her. Nej, faktisk ikke. Jeg prøver nu. Ja, det er fint. Den mindste er en pige, og så er der to drenge. Ej, ja. Kan du lige tage det der våde tøj af, August? Der er nogen, der bliver en pige. Jeg håber, at jeg ikke mine underbukser. De er så for store, mine underbukser. Er de våde? De er meget store. De er meget store, det kan man godt se. Jeg tror ikke, underbukserne er blevet... Ja, de er for store, men er de våde, August? Nej, de er ikke våde. Nej.
Okay. Du skal nok have skoene af først, så. Skoene og jakken af, skal jeg. Og trøjen også blevet. Så skal nok lige have jakken af også, Agnes. Så er du på t-shirten af. Se, skal jeg holde den? Jeg holder den for dig. Så kan jeg lige tage med den her igen. Du er god til at tage tøjet af, Agnes. Ja. Ja. Det er mega sejt. Må jeg lige mærke de der underbukser? Jeg tror, det er lige kanten for oven, der er de lige blevet lidt røde. Skal du ikke lige have nogle tørre underbukser? Det kan være, mor, hun har nogen, der passer lidt bedre. Jeg kan holde den lang tid. Og den var to. Det er 2 kilo. Det er 2 kilo, den der, August. Bum, bum, bum. Du er mega stærk. Ja. Hvad var den anden så? 4 kilo. Kan du ikke bære så meget som mig, ikke? Det kan jeg altså ikke, August. Jeg har trænet når mig til det. Du er trænet dig til det. Ja, jeg synes også, det er sejt. Okay. August, kan du lige bytte rundt, så tager de her på i stedet? Nej, det er ikke våd. Ja, det er våd, kan jeg. Jeg har selv mærket. Det var ikke våd alligevel. Du må godt gå ud på badeværelset og skifte underbukser, hvis du generer. Ja, sagtens. Kan I godt? Jeg kan også lige gå væk. Det er i orden. Fik du din skolesko på? Ja, det var lige en hurtig skolejakke, ja.
Det var lige hurtigt. Mega hurtigt. Og så vent på mor. Så venter. Åh, hun skal tage den der med. Så. Vente på mor. Hov, skal mor lige tage dit chiptov med, Anke? Ja. Har han noget task, han skal have med ned, eller noget, Christina? Så I skal til hoppe igen, eller? Nej, han har ikke noget med. Han har ikke noget med. Nej, slet ikke. Godt. Så. Hvis I kom ud. Jeg kan hente meget. Ja, er du dygtig? Meget. Ja. Mor, er det dig? Du kom først. Helt ud her, skal. Godt, musen. Holder du også døren for Anja? En lille gentleman her. Så godt, August. Sidder lige på bænken. Okay, skat. Og spiser slik, ja. Okay. Skal vi også benytte os af, at vi kan, mens det er sommer. Ej, det var lækkert. Skal jeg nok gælde alle ved med at stå midt i. Hvad, Basse? Var det cola? Dejligt. Ja. Ja. Cola. Cola karameller. Kolekarameller. Masser. Det er mange, end jeg plejer at have. End du plejer at have? Ja, end de andre. Ja. Der er så mange end de andre. Så kan du putte dem, som du ikke spiser, ned i her, ikke? Så de ikke bliver væk. Ikke? Mm. Så tager mor papiret, ikke? Du tager papiret, mor. Ja, det gør jeg. Er det dejligt fredeligt lige her? Ja, snart. Det er cola. Larm, larm. Hvad med cola? Mm-hmm. Så det der er sådan en stor vej derude. Ja. Det hører man bare slet ikke. Ja. Og alligevel også sådan en fritag. Er det ikke lige derude? Jo, men det er sådan en mindre vej, hvor man kan køre derovre. Okay. Okay. Meget af vej, den er sådan lidt større. Du bruger størrelse 122 nu. Ja, det går lige så stærkt. Ja, men det er sådan en. Er du kommet til at pille din næse til blods, August? Mm-mm. Okay. Du har måske slået næsen? Mm-mm. Hvad? Det klør på min næse. Det klør? Okay, ja. Så har du kløet der. Du skal ikke have kløet næse. Ja. Må du tænke bare lige, hvor det sår kom fra. Ja. Mhm. Det er sådan, at covid nemlig herinde her, ja.
Men så det der er en festlokale der, ikke? Hvad med vaccine? Har du fået? Nej, jeg har ikke fået noget. Du har ikke fået det. Du overvejer det. Okay. Ja. Jeg er ikke sikker på. Nej, skal det ikke. Nej. Jeg synes, der er alt for mange tilfælde af konsekvenser. Jeg får en rød slikke til mig. Ja. Yndlingsfarve over det hele også. Ja. Er den til mig? Min mor har taget den ned til, at du kan lege med den. Det er en hoppebold, ikke også? Mm. Mm. Det. Øj, hva'? Øj. Ja, det er svært. Er det svært, hva, August? Ja. Åh. Oh. Jeg skulle sige, var det ikke en rød stikkepind? Hvad er det, der er på, så? Hvad er det, der er på? Det der. Cola karamel. Nå, for søren. Cola karamel med, med slikkepind. Mhm. Lækker. Ah, musen. En ny opfindelse. Det er lækkert, lækkert. Smager det godt? Det sidder fast op i ganen. Hva? Vi kunne godt tænke os, at du kom og var her en weekend, så du kunne spise fredagsslik hos mor, ikke også? Og så kunne vi se Disney-sjov sammen. Prikker du lige, mor? Prikker. Lige noget at klatre i. Åh, August. Skal du have noget at lægge det på? Så spiser du næsten det hele nu. Spiser du næsten det hele. Eller hvad? Så er det da nemt for dig at komme over og blive testet. Hvad siger du? Så er det nemt for dig at komme over og blive testet. Ja. Er det PCR eller er det kviktest? Det er kviktest. Okay. Når jeg er frisk nok på en vaccine, når de sådan er gennemtestet og sådan, så, ja. Så tør jeg godt. Jeg har fået det første sted, men der bliver det ikke rigtig noget. Nej, okay. Hvad er det så for en af dem? Er det en af dem, der dækker godt, eller? Det er Pfizer. Ja, så det er 95%. Ja. Ikke matter. Men jeg tror, det er den, man får, hvis man får tilbud den her. Så er det den, man får. Det står i hvert fald på det der kort, man får. Hvad for en, man får tilbud. Okay, altså, fordi i min invitation til det, der stod ikke noget, så tænker jeg, så gider jeg ikke. Altså, fordi jeg sagde ikke ja, hvis ikke jeg... Nej. Jeg bestiller bare tid med det samme, for jeg skal vide, hvad det er for en, jeg skal bestille tid til. For jeg skal ikke være en af de andre. Nej, præcis, ikke? Så, men jeg tror, den er værre for mænd, og fordi min mand, han bliver syg af det, faktisk. Men jeg, men jeg mænd, var ikke, altså... Men de har også lidt mandesyge, sådan en... Ja, altså, det er jo mænd, ikke? Ja, bare ikke. Det var ikke lige til at danse med det. Så jeg tænker, jeg skal ikke være hjemme, når han skal have andestikket. Ej, det skulle vist være lidt værre end første gang. Ja, det tænker faktisk. Jeg. Hey! Skal du prøve at shippe med shippetåret her, August? Jeg prøver shippetåret med, August. Du er shippetåret med hernede. Hva?
Prøv at se der. Skal du over på fliserne og prøve? Det tror jeg i hvert fald er nemmest. Ja, du kan selvfølgelig også gøre det på græsset. Ja. Det er meget nemmere på græsset. Skal vi lade dit slik blive her, så folk de kan komme og tage det? Skal du ikke have dit slik med? August? Sådan. I galop der. Ja. Øj. Skal du ind til dem, eller skal vi blive herude og chippe tov? Ja, ja, det vil jeg gerne skal. Smuk med ind. Du tør ikke lige helt med dem, okay? Tør du mig har det? Skal jeg holde chippe tov. Ja. Ja. Der røg den lige af. Ja. Sådan der. Mm. Skal du have jakken af, Skan? Skal mor tage jakken af, August? Mm. Så kan du shippe lidt mere. Skal mor holde? Jeg tager noget af det der, så du står med den, og du også har kamera. Ja. Skal hun den der også? Ja, jeg tænkte, jeg ville lade
Hvad man kan tælle. Det er 20.000 her. Hvor mange? Ja. Nå ja. Hej, far. Skal du lave koldbøtter der, August? Ja. Så er der brumpasser og det hele. Ah, det er der. Hvad er klokken ved at være? Næsten 10. 13. Må jeg så godt plante dig om på? Er du sikker? Hvad hvis du falder ned? Man ikke alligevel. Ja. Oj, hvor skal den mus. Ja. Ja, det er det, så. Ej, er hun lidt sej, August? Så godt. Bakker mig bagud, ikke? Øj, hvor du gynger højt nu, hva? Også. Hvis du tager fødderne op på sædet overfor. Inden i ringen, August. Måske du tager fødderne op der.
Ja. Det var en god idé. Jeg er ved at få rigtig lange ben, ikke også? Det er meget højt. Skal man nok. Du bare lige være sikker på, at du ikke stansede den. Ja, kukuk. Du skal kigge, hvad du laver, ikke? Kan du selv stanse den? Nej. Nej? Er du sikker? Nej. Ja. Kunne du selv, ikke også? August, han kunne, eller Elia kunne godt lide at rende rundt bare tær i det her sidst. August, hvad kunne du så tænke dig, vi lavede på din fødselsdag næste gang, når Elliot kommer? Og vi skal fejre din fødselsdag. Så tænker jeg nok en fødselsdagkage. Så vil du have lavkage? Eller en anden slags kage? Ja, en anden slags kage. Hvad kunne du tænke dig, der var inde i? Hvad skulle den smage af? Det skal smage af. Jordbær. Men du kan da ikke lide jordbær? Nej. Ja. Ja. Ja, det er ikke til at blive klog på. Jeg er god til grave. Ja, det er du godt nok. Jeg kan grave i firkant. Ja, det kan du. Skal mor så også bage boller? Ja. Ja? Jeg elsker bare boller. Væskeboller. Hvad med kakao? Kakao kan jeg ikke lide. Nej. Okay. I hvert fald ikke. Det kan jeg i hvert fald ikke. Kan du lide flødeskum? Ja. Det kan jeg godt. Det gider jeg godt have. Må hun kunne jo lave en lavkage med banan og fersken i? Ja, det er god. En god idé. Uden bananer. Uden bananer. Så har du lavet en tunnel. Og så køber mor det der helium, så vi kan få nogle balloner, der kan flyve. Ja. Prøv at se, hvor langt er jeg nået. Ja, prøv at se. Du er dygtig. Hvad kunne du så mere tænke dig at lave på din fødselsdag? Det er lyst sand. Ja. Lyst sand. Prøv at se. Ja, må du godt se det. Lyst sand. Ja. Åh, lyst sand. Lyst sand. Ja, det er det godt nok. Du kom helt derned. Hold da op. Jeg går helt ned. Næsten en kanel. Det er simpelthen godt. Ja. Ja, det er lidt mærkeligt, at det lige pludselig er der. Nå, så laver mor en lavkage og nogle boller.
Og skal det så være sodavand? Ja. Ja. Det er sodavand, kan jeg. Jeg har givet mig at kunne lave det, var August? Ja. Ja. Det var rigtigt. Skal du så have marmelade på bollerne? Ja. Mm. Prøv at se, hvor langt jeg er så nødt. Ved det? Ja, se lige, hvor meget du har fået gravet. Prøv at se, hvor langt jeg har gravet. Mm. Det var rigtig meget. Det kan jeg godt se. Du kan se, August, nu kommer Bettina. Det gør hun ikke. Jo. Kan du vise hende den der, du har gravet ud, ikke også? Goddag. Goddag. Hej. Hvad sker der?